bornholmske kyst. Med strandens fremspring af skær og klipper, du tager med stormen så mange dyst, og viser styrke som aldrig glipper. Du værner stadig min barndomsland, hvor er du fære bornholmske strand. Her har jeg leget, da jeg var barn, ved strandens smøge, ved siv og pinde. Her har jeg fisket for uden garn, om blot en pengestak jeg kunne finde. Jeg lå på knæ i det våde sand, med armen dybt i det lunkne vand. Her har jeg oplevet stormens sus og bølgers brusen ved vintertide, men også efterårs klamme gus og forårsdage med vindeblide, hvor solen glinsede dagen lang og luften genlød af gadis sang. Men skønne står dog i mindets glans de lange sollyse sommerdage, når hylden blomstrede Sankt Hans, og der drev røg over byens tage, hvor travle hænder de bidrog til at sprede guldglans fra røget sild. Mit liv var fattigt og dog så rig, for her var tryghed hos gode venner, fra verdens ondskab med kævl og slid. Der blev jeg skærmet med varme hænder, og bedst af alle jeg mindes kan, var gamle Anton den hædersmand. Nu er han borte og andre med, som dengang prægede min barndomsdage, men mindet lever på dette sted. I tanken rejser jeg tit tilbage, til jeg har hjemme på denne egn. Jeg glemmer aldrig min barndomstegn. Her var min verden, min horisont, min barndomsliv var et hav af pligter, hvor alle deltog i dagens stund. Til travlhed kræver, at ingen svigter, og slidets løn var særlig stor, men gav dog føden på vores bord. Min drøm var dengang at vokse til og blive fisker som alle andre, men livet spillede sit puslespil ad andre veje jeg måtte vandre. Det var med vemod jeg tegn forlod, og skæbnens mening jeg ej forstod. Det skabte trods i mit unge sind, for mig var glæderne helt forsvundet, og skønt der blæste den samme vind, jeg følte tiden som var jeg bundet. Min dag var fyldt med et stadigt savn, en evig længsel med hav og hav. Der er nu svundet en masse år, min strand er offret på fremskridts alter. Et stænk af vemod mit sind nu får, den nye tid her sit pund forvalter. For vejen går på min barndomsstrand, hvor før var vand, er nu opfyldt land. Men når jeg kigger mig rundt omkring, så strømmer glæden igennem sindet, for her er fremskridtet sat i sving. Det dulmer sover fremkaldt af mindet, her skabets velstand til folkets gavn, vær derfor hilset du nye havn. Jeg ønskede dengang da jeg var dreng, at jeg kunne blive som de stolte fædre, hvis liv bare præg af en tid så streng. Og deres kamp vil jeg gerne hædre, for deres indsats
og flid, som banede vej for den nye tid. Vi kan nu se deres flid bar frugt, den dannede næring for liv og grøde. På denne baggrund er skabt noget smukt, med håb vi fremtiden går i møde. Et håb om fremskridt og bedre kår bør være mottoet år for år. Nu er jeg gammel og ønsker mig, at gamle Anton var ved min side, så vi kunne vandre den samme vej langs havnens bejværk ved sommertide. I både solskin og sommerregn, og føle glæden ved vores tegn. Men her har skæbnen sit punktum sat. Den tid der gik kommer ej tilbage, for livets aften den varsler nat, som skrevet står den er med af dage. Men efter nat kommer morgengry, med solens glans på min barndomsby. Jeg skuer fremad og håber på, at morgendagen bliver livets gave. Det er mit ønske igen at stå og kigge ind i min barndoms have. Mit hjem er stadig på denne egn, for mig er verden min barndoms tegn. Vær derfor hilset min barndomsby, med gode ønsker for små som store, med alt det gamle såvel som ny, og for den gerning i alle gjorde. Jeg vil dig gæste på ny på ny, du længe live min barndomsby.